Du er så smuk. Du er virkelig smuk. Du er så smuk. Du er så lækker. Helt vildt lækker. Du er så lækker. Du er fantastisk. Christina, vil du gifte dig med mig? Ja. Skat, restauranten er altså helt booket klokken 8, så vi skal skynde os. Hvad er du gang i? Skat, jeg... Tager det lang tid? Nå nej. Er du færdig nu? Ja. Der var også noget, jeg gerne vil sige. Jamen, tag lige dine bukser på først, ikke? Jo. Christina, du er... Sent på den, og vi har ikke tid til det nu. Så nu siger det på vejen, ikke? Jo. Kan jeg lige holde den for dig? Det er så lidt. Mathias? Marie! Ej, hvor pudsigt. Ja. Hvor er det lang tid siden? Ja. Hvad laver du her? Det er bare sådan en weekendtur. Nå, okay. Ja, jeg skal til sådan noget HUG. Handicappede uden grænser. Skal du ikke introducere mig? Nå, I kender hinanden. Ja, det er Christina. Så hvad? 22. Mathias. Jo, og det er Marie, som er handicappet. Skal I så ud og lave noget? Ja, vi har tænkt os at tage på restaurant. Nå, forretninger? Nej, det er en date. Hvis man kan kalde det det, når man har været sammen så længe, som vi har. Så er du ikke længere til mænd? Har du været bøsse? Der er sket en fejl med elevatoren. Vores tekniker er på stedet, og han skal få det ordnet hurtigst muligt. Vi beklager. Har du været bøsse? Ja, det sagde du da til mig, da du slog op med mig. Men nu når jeg kommer i tanke om det, så var det lige efter min ulykke, at du sagde, at du var bøsse. Hvad? Slog du op med hende, fordi hun blev handicappet? Jamen, det er fordi, at... Jamen... Nå, men nu skal jeg til mit foredrag. I må hygge jer. Mathias, jeg håber virkelig, du har en god forklaring. Skat, vil du gifte dig med mig?